Comedy Night. Er det seriøst noget Comedy Night, eller hvad? Det er fandme lang tid siden, vi lavede Comedy Night. Skal vi? Ærlig, jeg kunne faktisk godt være humør til sådan noget. Arbejde deltid på Mugi Bar. Hvad laver edderkoppen, når den keder sig? Det ved jeg ikke. Den går på nettet. Ikke ham der. Hvad hedder verdens svageste konge? Det var fuck ham der, ikke? Det ved jeg ikke. Konkurs. Konkurs? Ja, du skal ikke se. Han så, du skal ikke sige det. Bro, det er bare et spil. Slap af, gamle. Slap af. Du skal ikke sige det. Du har lige spurgt os. Hvad kalder man stor gruppe af æg? Hvad? Den er lige blevet slagt. Hallo? Han er æg. Eksplosion. Det er da faktisk godt nok, jeg kan lade. Kan vi ikke lige få et pøbmand på Uga, han stjæler mine jokes? Nu kan jeg flæske, mand. Det her er min chatdreng, det er så pathetic. Banke, banke på. Hvorfor smider du mig scenen? Kasse den. Kasse den, mand. Late game, kasse den. Late game, kasse den. Late game, kasse den. Ja, nu har han ikke. Det er ikke hvad er det her, altså? Hvad mener jeg? Det var sgu da ikke en dårlig joke. Det var sgu da en god joke. En mand kom ind i en bus med en hotdog i hånden. Chaufføren siger, det her er ikke en restaurant. Manden siger, det ved jeg godt, det er derfor jeg selv har taget mad med. Fuck dig! Det var sgu lort, det der. Fuck dig, det er crazy! Bro, jeg sidder og laver en joke! Altså, hvad mener du? Oh my god! Hvorfor kan jeg selv ikke være bryllupsfotograf? Det ved vi ikke. Fordi den kun tager selfies. Jamen, det er Mikkel! Det er ikke et menneske. Det koster en hjort. Jamen, hvor mange joker har han? Den er rådyr. Åh, for helvede. Det forstår jeg ikke. Jeg skal lige huske at bande dem, der ikke er danskere. Hvorfor spiller katte ikke fodbold? Jamen, det er han bliver ved. Fordi altså, de misser. Det her ikke... Det er nok, det er muligvis nok det dårligste content, man overhovedet kan blive udsat for. Hvorfor lå der så mange breve på bordet? Det ved jeg ikke. Ved vi ikke, den elskede? Fordi de ikke kunne være der. Hvad sætter en uge så til at lave, når man keder sig? Det ved jeg ikke. Sin to-do-liste. Hvorfor kunne fisken ikke overveje? Det ved jeg ikke. Fordi det var hejtænder. Okay. Hvad siger du? Hvad er forskellen mellem jøder og noget? Nej, ikke det der nu, altså. Ikke det der! Hvad er sjovest? En mu eller du joke? Det må du selv om. Prøv at tage den sammen. Jeg fuckede den sgu da ikke op. Er du nogen færdig? Hvorfor er der en sektion, der hedder Mojo-jokesen? Altså. Oh, Benny Jobs! Hvad kalder man det, når gamle mennesker tisser i en flaske? Benny Jobs er crazy! Benny Jobs er crazy! bro. Forestil dig, at du er i et mørkt rum. Hvordan kommer du ud af det? Stopper med at forestille. Hvad er Jodas fulde navn? For fuck, det er svært det her. Det er svært det her, bro. Ved I, hvordan skolen gør for nu? Uga. Og jeg smider nogle af dem ud, der ikke er deroppe, drenge. Tid er bare en illusion. Ej! Please believe. Drenge, jeg ved ikke helt, det sætter lidt ting i perspektiv, det her, føler jeg. Du gangligt tær, baby. Drik bælte der, baby. Du sagde, uja. Er du model? Vil du med på hotel? For all the times that you rang for my parade. And all the clubs that you got and you say my name. Christensen er crazy. Christensen er rigtig crazy, når jeg kan lade. Hvad kalder man to lame, der er kriminelle? Bro, om det er en carrier, Loki. Han er sidst op hele tiden. Hvad lame er? Hallo? Hvad lame er? Han sagde det lige. Jeg har lige sagt det, din idiot. Oh my god, man. Hvor er det fandme god? Hvor er det nu, Jabbo? Rolig nu, Jammo! Hvad kalder man en orangeater med spredte baller? Et cykelstativ? Halløj! Jeg vil gerne vise mit talent. Nej, det skal du f***. Det er at synge
Okay, jeg vil gerne sige skidt mig vand. Banke, banke på. Hvem der? Erik. Erik fucking dem. Erik Jorn. Kan du synge outside? Kan du synge outside? Hvad fuck er det så, man? Mamma, det er ikke en shabab. Banke, banke på. Bro, sæt sig ned efter en tætte. Hvem der er du? Hvem der? Hvad fuck er det, det siger? Ærligt ikke, Chan. Har jeg været med til at gøre de her drenge, der sidder inde i den her lobby, klogere eller dummere? Dummere. Jeg elsker. Seriøst dummere, Chan. Mener du det? Rasmus? Ja? Hvilken sexstilling producerer dine grimmeste børn? Det ved jeg sgu ikke. Spørg din mor. Wow. Det er crazy, det der. Det er faktisk crazy, det der. Det er rigtig crazy at lægge den der på mig. Det er skørt, det der. Okay, fanden. Ja, fanden. Men lad os se, okay. Fordi det er en klip, siger du. Kom op på scenen og tag den som mand. Skal vi? What is the difference between a grenade and a woman? Nothing! When you pull off the ring, they take half the house. Så hold din kæft, der var ved at være beef. Skal vi? Hvem det er? Okay, kom herop, Einstein. Banke, banke på. Hvem det er? Skal vi er crazy? Hvad har, folk fået sammensmad af? Sofie! Kom nu lidt. Jamen, som sagt, så har jeg fået karbonader. Det lyder fandme lækkert, mand. Er det dig, Benny? Jo, men jeg har fået børneorm. Jeg skal høre. Yes. Hvad? Det er, fordi det, vi har spist henne. Hvad sagde de en lyskryds til et andet lyskryds? Hvad sagde de? Det ved jeg ikke. Kig væk. Jeg skifter. Okay, det var faktisk sjov. Den var god. Kig væk, jeg skifter. Kalder man en stor computer? Bus, det ved jeg ikke, hvad kalder man. Big Mac. Som i MacBook. Big Mac. Ej, de er så dårlige. Jeg synes ikke, de er særlig sjove. Hvad kalder man en Søndergaard-viewer? Ved jeg ikke. En samfundsnaber. Fed idiot. Ej, altså, hvad er det her? Hvad er det her? Altså, jeg sad seriøst lige i senden og hyggede mig og tog opvasken. Men det er jo ikke, nu er det ikke sjovt længere, det her. Åh, hvad altså, det er jo seriøst. Altså, har du... Ja, ikke sig til mig, du har siddet og grint af det her. Ikke sig til mig, du sidder og griner. Ej, ikke sig til mig, du sidder og griner, skat. Griner prøv lige at høre, prøv at høre. Det er jo de her mennesker, jeg sidder og snakker med så dagligt. Det er jo dejligt at høre stemme på dem. Men du synes, de er sjove? Det er sgu nederen, når der er en, der siger. Nej, det her, det er jo min fam, der sidder her. Kan ja, du jamen det ved jeg, men de er bare ikke særlig sjove. Det er jo ikke sjovt nogen. Jo, den eneste, der var sjovt, er det med lyskrydset. Fuck dig, mand! Hold kæft, jeg vil jeg skifter. Men det er fordi, jeg kan godt lide sådan nogle platte jokes. Nej, det er gode jokes. Det lyder scene. Kan du sidde og, altså... Joken er... Altså, fuck ja, yeah, by the way. Fuck ja, yeah, fuck ja. Yeah. Hvad sker der? Okay, det er mor crazy. Jeg sætter mig ned. Så mig og min baby, vi okay, lav lige en sjov joke. Lav, seriøst, lav lige en ordentlig joke. En okay. Ikke sådan en god en. Jeg skal skide lort. Manden siger, jeg skal skide. Hvordan kom pandaerne til Danmark? Det ved jeg ikke. De to bambussen. Det var god! Jeg skal skide crazy. Med til at flyve med skidt på, når man fryser. Nej, jeg tror, det var det. Jeg tror sgu, det var det. Husk at snakke pænt, drenge. Husk e-sport Danmark, ikke? Husk at snakke pænt derude, drenge.